Hey, Mestika. I denne uge her er det blevet en bog igen. Yes, agtigt. Og her vil jeg tale om Gurren Alaska, som jeg lovede sidste gang. Gurren Alaska handler om Miles. Se, Gurren Alaska. Den handler om Miles, som tager på, hvad man nu vil kalde for en efterskole næsten. Men en kostskole ellers. Boarding school. Men Miles, han finder ind i en flok, bestående af Takumi, Oberst og Alaska. Lukning for Alaska. Jo. Men Alaska Young er en pige, som han falder pladask for. Hun er mystisk, og hun har noget i sig, hvor han virkelig beundrer hende. På en eller anden mærkelig måde. Jeg elsker hende selv, og efter jeg læste den, der følte jeg næsten, at jeg var hende. Det der med, at man tager en karakter til sig. Sådan noget. Og det er det, at jeg føler, at bøger skal gøre, at så snart du har læst en bog, ja, så skal karakteren leve videre ind i dig, og skal se anderledes på verdenen. Og det gjorde jeg. Fordi vores hovedperson, Miles, han samler på sidste ord for kendte mennesker, eller bare for mennesker generelt. Jo. Kapitelopdelingen af egentlige kapitler, det er et antal dage før, og så et antal dage efter, hvor den starter. Så man simpelthen tæller ned, og så tæller den op igen. Og selvfølgelig ved man jo ikke, hvad der er den dag, hvad den tæller ned til, eller hvad den tæller op fra. Fordi det er virkelig en overraskelse, og jeg synes virkelig, at I bør læse den, for at få den overraskelse. Men altså, han er ellers en ordensdreng. Han havde ikke så mange venner derhjemme, godt nok, men han var jo orden sådan noget. Så kommer ind den gruppe her, som sagt, med Takumi, Alaska, Oberst. Og de, ja, at sige livet, de drikker, de er unge. Det er på en skole, hvor man bor, og der er unge overalt, og de fleste har stort set alkohol på værelserne. Og ja, altså, det er jo bare et stort ungdomsliv. Jeg føler, folk på læsten, især dem, der var på efterskole, skal på efterskole, eller bare hørt om efterskolelivet, eller er der, virkelig, ja der er der, læs den og få det fedeste sidste halve år. Det er absolut fantastisk. Jeg vil have ønsket, at jeg læste den der, fordi der er nogle fif til, hvordan at man prøver lidt af hvert. Ikke noget lovligt, bare lidt morskab, kan man sige vel. Men Gurren Alaska er John Green generelt igen med blandt Grayson og Paper Towns og en anden udgave af Paper Towns. Virkelig. Hvis jeg var jer, så ville jeg sætte mig ned, låne dem eller købe dem og læse dem. I kommer til at se anderledes på verdenen, og det er en lysere del, I kommer til at se. Så ses.